Är det i? Så ska du gå upp. Vad är det? Du har kraftet med en maske alt muligt på. Ja, på begge sider. Det er risengrød. Og det dufter dejligt. Det kan vi godt bruge mig 3 timer på, det her, Dennis. Jeg har bare givet fuld smad. Jeg vil virkelig, virkelig gerne have lov. Jeg skal have endelig have lov. Nej, det stinker af helvede til. Der er held i det hele. Nej, men hvad er det? Hvad er det, vel? Også lidt i hovedet, Thomas. Lidt i håret. Hvor er posen med kanel? Han skal have kanel. Det skal lige ligge sig først. Er det seriøst? Nej, ikke mere. Ej. Ej, ikke hovedet. Ej, ikke hovedet. Hvordan kan du blive ved? Der er jo for helvede 3 kilo. Ej, han har døjet lidt med skæld i forvejen. Ja. Nå, vi for den her brændt af. Close-up her. Bare give den gas. Prøv at ryste den lidt. Er der mere i, er der ikke? Der er ikke mere tryk på. Så kommer resten af posten. Det er... Oh, kæft, din nakke er blevet stor, Dennis. Prøv at ryste dig lidt. Hvem er det, der binder ham op? Jeg gider ikke. Nå, så binder du dig selv op. Ej, han har slet ikke fået under armene. Nej, ikke. Thomas, dine sko, de har skiftet farve. Det er det nye. Hej, ikke med. Jeg tror, det er det. Ja, det er skubben.